øl og vand til fri afbenyttelse. Så det skal I bare være velkommen til at gå ned og tage en gang i 4.000. Ellers så vil jeg overlade ordet til vores formand, Nils Tilgaard. Tak, jeg vil sige på få ordet. Det viser sig, at det som skulle være min tale, der står tilladelse til udendørsarrangement. Så de gode nyheder er, hvis politiet kommer, så har vi en tilladelse. Vi har ikke nogen tale, men det vil jeg lægge på hjemmesiden, og så skal jeg prøve at sige kort, hvad jeg vil snakke om. Vi skal snakke om grundloven, og vi skal snakke om menneskerettigheder og friheder generelt. Og det man kan sige, det er, at grundloven er sådan set okay. Hvis I kigger på Thomas' t-shirt deroppe, så kan I se, at han har lige så frem citeret paragrafen om ytringsfrihed, som står, siger, at man ikke kan indføre censur. Og menneskerettighedserklæringerne, der står der også alle mulige ting om, at man har ret til et privatliv, og man må ikke censurere, og man har ytringsfrihed og den slags ting. Og så kan man spørge sig selv, at det ligner ikke helt den virkelighed, vi oplever. Vi oplever på nettet, at der er flere og flere ting, der bliver forbudt. Der er flere og flere ting, vi ikke må, og der er flere og flere ting, hvor vi bliver overvåget og kontrolleret på alle ender og kanter. Og så kan man spørge sig selv, hvordan hænger det sammen? Ja, den ene grund det er jo, at man ikke rigtig bruger grundloven ret meget. Vi har meget svært ved at få folk overhovedet til at tage stilling til den. Og menneskerettighedserklæringen har også nogle undtagelser, som siger, at hvis det er vedtaget ved lov, og det er et demokratisk samfund, hensyn til sædelighed, man må ikke sige onde ting om andre, offentlig orden og sikkerhed og den slags ting, så kan man gå på kompromis. Og så er der åbenbart folk, der mener, at alle de her ting, de kan undskyldes med det. Logningsbekendtgørelsen, er det virkelig nødvendigt i et demokratisk samfund og for at forhindre terror? Det er der jo nogen, der mener. Det mener vi måske ikke. Så det man ser, det er, at der er folk, der prøver at indføre og begrænse vores internetfriheder på alle ender og kanter, som vores taler Lars også har skrevet meget om. Og i første omgang, så går de jo i gang med lovgivningen. Logningsbekendtgørelsen er jo nok det mest åbenlyse eksempel. I Frankrig i den her måned, der har de foreslået, at det skal være forbudt at blogge anonymt. Fordi man er nødt til at vide, hvem folk er, så man kan komme efter dem. Og vi ser også tiltag fra det private. Jeg læste Politikken i dag, eller i går, hvor Gyldendal skriver, at de vil lægge vandværker ind i deres digitale bøger, så de siger, så kan de sige til folk, vi ved, hvor du bor. Så ved de også alle de bøger, vi har lånt og læst. Så der sker mange af den slags ting, og når lovgivningen ikke er nok, så er det, vi ser i de sidste par år med ACTA, spillelovgivningen og så meget andet, det er, at man prøver at læse ansvaret over på alle andre end staten. Man prøver at indføre tredjepartsansvar, selvjustits, eller hvad man nu kalder det, som siger, i stedet for at fortælle udbyderen, de skal blokere og censurere, så siger man bare, at de er ansvarlige for alt, hvad der foregår på internettet. Og vi er også alle sammen ansvarlige for, hvad der sker gennem vores access points. For 2 år siden, der havde vi et åbent access point her på vores første grundlovsmøde, og så skulle vi være ansvarlige for, hvad tilhørende på grundlovsmødet sidder og laver. Så gør man alle folk ansvarlige, og så bagefter så opfordrer man dem til at lave regler for at undgå den her ansvarlighed. Og det kalder de så kodex og brancheaftaler og procedurer osv. Og så får man indført den der form for censur indirekte ved at gøre folk ansvarlige. Ikke? Men det er jo stadigvæk staten, som står bag, fordi det er jo ikke fordi, at vi internetbrugere eller borgere ønsker at blive overvåget og censureret. Og det er heller ikke fordi, at internetudbyderne er helt vilde med at censurere, filtrere og overvåge. Så det ser ikke så godt ud. Men omvendt så er der også lyspunkter. Det plejer vi altid at slutte en tale af med her. Det går rimelig godt. Vi er begyndt at få mere indflydelse europæisk. Og teknisk, så har de også det problem, at ligesom da Berlinmuren faldt, så løber de også her panden imod en mur. De kan lave alle mulige lovgivninger om censur og kontrol og overvågning, men på et tidspunkt så møder de virkeligheden. Og virkeligheden det er sådan nogle som Thomas, der sidder deroppe, som bare sætter sin egen DNS-server op, som vi alle sammen kan bruge. På et tidspunkt, så vil de jo nok forbyde det også. Og så finder vi på noget nyt. Og så vil de forbyde det, og så finder vi på noget nyt igen. Og til sidst bliver det mere og mere fjollet og latterligt. Og så kan flere og flere vil se det. Det var det, der skete i Østtyskland, og det er det, der vil ske med internetfriheden også. Det er i hvert fald, hvad vi kan håbe på. Ja. Som sagt, vi er glade for at have folk som Thomas, som kører censurfri DNS.dk, og Lars Hvidberg, som har skrevet nogle fantastiske artikler om
internetfrihed, og som er vores næste taler. Så jeg vil give ordet til vores næste taler, og så kan vi have en diskussion bagefter. Der er allerede folk, der har spurgt os om en masse interessante ting, som bedre egner sig til at blive diskuteret over en øl. Mange tak. Mange tak, Niels, og tak fordi jeg er blevet inviteret her i dag, og tak for det arbejde, I gør. Jeg skal måske lige fortælle lidt om min baggrund, det er ikke måske ikke alle sammen, der ved, hvem jeg er. Mit navn er Lars Hvideberg, og jeg blogger for Berlingske Tidende om en blog, der hedder Internetrevolutionen, som bl.a. handler om internetfrihed og internet i et globalt perspektiv, men også i et dansk perspektiv. Og min baggrund er, at jeg har været blogger siden 2002, og bliver langsomt mere og mere interesseret i sådan frihedsaspekterne, censur og de tekniske omgangsmuligheder. Det sidste halvandet år har jeg boet i Washington D.C., hvor jeg har haft kontakt med en del internationale dissidenter og folk, der arbejder inden for det her miljø af sådan internetfrihedsentusiaster, som er ret stort i USA, som selvfølgelig er en kritisk masse på en eller anden måde. Og det vil jeg gerne dele med danskerne, det har jeg altså prøvet i min blog. Og jeg vil prøve lige hurtigt at give nogle, prøve at skitsere noget om, hvad jeg vil prøve at snakke om lige ganske kort her i dag. Jeg skrev en artikel her i onsdag som grundloven, fordi siden jeg blev inviteret her i dag, så tænkte jeg, nu må jeg hellere se at få læst den der grundlov og se, hvad der egentlig står i den, for det har jeg faktisk aldrig gjort. Jeg kender selvfølgelig godt grundloven, det gør vi alle sammen, men hvad står der egentlig i den? Og så gik jeg ned i den, og så var jeg egentlig forbløffet over, hvor lidt der stod om borgernes rettigheder, det enkelte borgers rettigheder i forhold til staten. Jeg synes, grundloven handler ekstremt meget om kongens rettigheder, som det jo så var i 1849. Nu er det så regeringens rettigheder, statens rettigheder, hvordan Folketinget fungerer, forretningsordenen, alle de der ting, som jo sådan set er udmærket at få ned på papir. Men jeg savnede det her aspekt med, hvor er egentlig borgernes rettigheder? Og det er jo nok klart, som Niels også har sagt, at det er egentlig ret småt med de der rettigheder, når det kommer til stykket. Vi har dem på papiret, men så når der kommer et eller andet problem, jamen så kan vi godt krænke dem, fordi nu er det vigtigt at gøre det ene eller det andet. Så kommer der et børnepornofilter, så kommer der lokning på grund af terror og andre ting. Så er grundloven bare nyttesløs? Det tror jeg ikke. Det er vigtigt, at den faktisk er der overhovedet, så man kan henvise til den. Man kan skrive den på sin t-shirt, ikke, og sige, der står noget her, der er vigtigt. Hvad kan vi gøre ved det? Hvordan ser det ud med det i dag? Et eller andet, man kan pege på i hvert fald. Så den forstand er det vigtigt stadigvæk at mødes til sådan nogle arrangementer her og sige, der er dog nogle rettigheder, om fri ytringsfrihed, men også om privatlivets fred, som I ser spiller en rolle her på internetfronten. Men det, jeg har arbejdet med, er også meget det globale perspektiv, fordi det, der sker med internettet, som jo er ekstremt interessant, det er, at hele den her debat omkring, hvordan nettets frihed skal udfolde sig, den bliver ekstremt global og international, fordi at nettet er globalt. Vi kan umiddelbart komme i kontakt med folk på den anden ende af kloden via nettet, det har vi aldrig kunne før. Og det har jo åbnet for en ekstrem frihed, som i hvert fald gjorde meget, meget optimistisk, måske for 5-10 år siden omkring, hvor vi kunne komme hen med det her internet. Og det er jo sådan en... det er måske et vindue, der er ved at lukke sig igen, og det er vigtigt at være opmærksom på det. Og det er egentlig lidt trist. Det er i hvert fald den konklusion, jeg har haft på at beskæftige mig med det her emne de sidste 2-3 år, det er, at når staten vil, så kan den altså virkelig sætte begrænsninger på... for internetfriheden, og det ser vi i det små i Danmark, det ser vi selvfølgelig i det store og ekstremt i lande som Kina og Iran, men også mange andre lande, der er ekstremt undertrykkende på netområdet. Og derfor er det jo interessant, om man står på den her felt, hvor man kan havne i et frit samfund, eller om man i virkeligheden er på vej imod den totale overvågning, der også lige så godt kan blive resultatet af internettet. Som du siger med, at når så får vi vandmærker i de digitale bøger, ikke? Pludselig kan alle undersøge, hvilke bøger vi låner på biblioteket, alt hvad vi gør stort set. Med en GPS-ting i vores telefon ved alle, hvor vi er til alle sider. Det er enormt praktisk på mange måder, men det er også enormt problematisk, hvis staten gerne vil komme efter os. Så det er ligesom de to muligheder, det er den sådan skillevej, vi står ved nu.